Gurli Nielsen er portrætfotograf. Hun kom til Odense for 20 år siden og har i den tid etableret sig som en dygtig og særegen fotograf med en kunstnerisk indgangsvinkel til portrætfotografering. Gurli Nielsen opsøger ikke sine motiver. De kommer til hende som kunder i hendes forretning. Og det er hendes ekspertviden som fotograf og en evne til at lokke spændende, sjove og usædvanlige situationer frem under fotograferingen, der gør hendes portrætter til noget helt specielt. Så er det næste, det allervigtigste. Det er det psykologiske spil mellem de personer, du fotograferer, eller den person, eller hvor mange du har på. Det er så vigtigt, og det er vigtigt med en lang livserfaring, som jeg jo har efterhånden. Med at vide lidt, hvad der foregår i folk, og fornemme, når de kommer ind ad døren, hvad er det for en person, hvordan skal hun eller han tage sig, hvordan skal vi lige sidde og snakke lidt, og det skal vi altid. Så har jeg en del brudepar, hvor det der måske ikke så typisk et brudebillede, altså folk skal ikke tro, hvis de kommer herned, så får de sådan nogle billeder, hvor de rækker tungen, fordi det er der ikke så mange, der vil have. Men det er en del af en serie, jeg er ved at lave, som hedder Fraklip, som jeg godt vil lave en udstilling med en gang, for jeg startede i 70, hvor det bare er det, der sker, når man... Der sker så mange ting jo, når man er hos fotografen, ikke? Så tror de, at man er færdig, så er der nogen, der piller næser, og nogen klør sig bagi, og det samme skete der, ikke? De troede, at jeg var ved at være færdig, og så pludselig siger hun, men han var egentlig godt klar over, at jeg tog ham, og derfor har han det der lidt også fifi blik hen til mig. Så derfor blev det sådan. Men jeg tager også, hvor brudeparne ser romantiske og erotiske og glade ud og søde ud og sådan noget. Så jeg vil ikke afskrække folk selvfølgelig. Ja, det er flot. Se, der glemte du dig selv lidt igen. Bevæg nakken lidt, for jeg synes, du stivner lidt. Så nu ligner du en Hollywood-star. Fordi du... Ja. Ja, det var fint. Du fik et flot glimt i øjnene, fordi du i et sekund følte, du lignede en Hollywood-star, ikke? Er det rigtigt? Er det rigtigt? Nogle gange. Ja, men nu tror jeg har fået, hvad jeg skal have. Ja. Sådan, så må vi se, hvordan de ser ud, ikke?